Skal vi loop this shit? Totally. Skal vi have noget højde? Okay, skal vi have noget speed? Skal vi se, om vi kan optræne noget? Så. Loop. Shit, vi stoler, vi stoler. This is so good. Oh god. You got this, bro. This guy. Jesus. Følg den der main road. Prøv at se om du kan flyve under der Tjernogorske bro derhenne. Kan jeg sgu da ikke med det der. Prøv. Ja, det skal vi lige vente. Skal vi lige ned og holde ned og hilser lige her. Gear up. What the fuck? Det tager din hjul op. Hvor er du på hen nu? Heavy ass. Gør det. Under. Hen tager jeg. Kan jeg sgu ikke. Prøv at gøre det næste gang. Prøv at flyve ned til Kaminka, så vende om. Så gør det tilbage. Og så sigt og ramme den der. Okay? Ja, den er for store vinger, mand. Nej, nej. Det kan jeg godt. Jo, du prøver bare at få at snakke, du gør. Nej, da. Jo. I think he's gonna suicidal now. Do it. You know you want to. Så vi klæder sådan et barrel roll. Prøv. Barrel roll for the win. Det skal vi have, ja. Åh, den er fucking syg til den. Det kan han, mand du. Lucky Kent. Så lige nu går, så skal jeg ikke
Nu flyver du altså under Tøndergaards klæder. Du kan godt, jeg har set det i en YouTube-film. Det kan jeg sgu da ikke. Jeg har set det i en YouTube-film, du kan godt. Hvis YouTube kan, kan du også. Jeg kan lade en barrel roll henover. Eller flyve på hovedet henover måske. Henover Tøndergaard. Eller flyve under der, det kan du også gøre. Eller det ved jeg sgu ikke. Okay. Jeg tror simpelthen, jeg kan flyve på hovedet ind over Geno eller sådan noget, som Mikael laver. Er det ikke? Okay, hvor skal vi sende? Starry, hvad for mig er det? Nordpå. Til højre for dig. Sådan her, tjekker. Lidt på tøjer. Bad idea. Hvad vil de have os dernede, eller hvad? Back to one of the dip. So dip. Hvor er det henne? Nordvest, lige ude nu. Okay, lidt mere tøjer.
skal bare lige finde ud af, hvordan jeg finder en ordentlig vinkel til... Det må du selv deal med. Du skal... Okay, du flyver lidt mere for meget til venstre nu. Hvis du gør det, kan du flyve op nordpå og vende, og så flyve ned. Ja. Sydvest og landet. Men er det lige frem nu, eller hvad? Eller hvor skal vi hen? Du kommer nordpå, der hvor vi... du kommer til at flyve over lige, hvor du nakker den der sniper, eller hvor jeg nakker sniperen. Speed 382. Ah, det ligger lige til venstre, eller til højre for os. Jeg tror du skal gøre sådan noget flaps op eller down eller sådan noget? Ja, vi skal flaps op. Hvad så nu? Du kommer lige frem. Ah, der kommer det. Lavere og langsommere. Flaps down eller sådan? Ja, flaps er down. Den er... Jeg skal bare vide. Ah, ned og sm- 12 stjerne, ikke? Hvor skulle du se det efter os? Sikker på, hvor vi lander. Okay. Jeg skal lige have lagt mig, at det er den rigtige retning, jeg har nu her. Lidt mere højre, så... Du skal lidt mere til venstre, og så er vi ret op til højre. Du kommer alt for meget sydpå, du flyder ned mod Vejborg nu. Ah, okay, jeg skal den her vej. Okay. Ja, men du når ikke, at jeg kommer derhen og så ret op til højre, tror jeg ikke. Nej, det tror jeg heller ikke. Mindre drej til højre nu. De marker lige frem, de åbne marker, jeg ved ikke, om du kan se det. Du går i surfpladsen. Jeg ligger der til højre. Okay, kan du se det derhen til højre? Ja. Jeg ved ikke, om du kan høre slow down, begynder at slow down til landen. Eller om vi virkelig bare skal lande, og så den tager langsomt at bremse. Amen. Hvordan bremser du? Oh god, min bil. Oh shit. My car. Skal jeg ud og fjerne den? Ja, prøv lige at fjerne den lort der. Den er fucking farlig, mand. Vi skal have noget benzin. Nej, to tredjedele. Hvor vi kunne. Come on.
Come on. Uh-oh. Come on. Vi skal på. Mere til venstre som overhovedet. If this was an AC-130, he'd be dead already. Men den eneste måde at refuel den her på, det er, hvis du finder en refuel truck. Okay. Og jeg ved ikke, hvordan de er. Og så skal man køre den hen. Og så skal du køre den ved siden af jer, og jeg ved ikke, hvordan de er, hvordan de ser så. Yep. Jeg har faktisk set en før. Det har jeg også, men... Jeg mener, det er bare sådan en MTVR-ting. Gør vi, når den er vildt efter, for antingen bliver jo ikke med at flyve til en dør, eller... Swag. Jeg tænkte bare, så kan ikke bare lade være at fortælle om det her Kasper, at lige pludselig kunne tage for benzin, og det var styrt. Hvad sker der dernede? Alt er eksploderet dernede, og hvad sker der? Tror jeg. Hvem var ham Kasper der? En af dem. Ham random der, bare løb efter sig og hoppe ind i flyveren. Flyvåde, eller barrelrulle, eller andet. Tryk på mappet. Hvor er det, vi skal hen ad i sætten? Okay, nu skal vi lidt den her vej. I kan ikke skyde med noget, kan I det?
Skal vi lande, eller hvad skal vi? Ej, straight to... Er ikke det? Tilbage med det. Jeg er lige lidt til højre. Kan jeg godt. Kan jeg se noget? Her. Længere ned. Hey. Er vi flot forbi? Vi er døde.